Hvordan griber du planlægningen af for eksempel af Maze, som er det her kulturprojekt? Hvordan griber du planlægningen an af sådan et stort projekt? Jamen, det startede ud som en masse skøre tanker, og var jo bare sådan en strøtanke, man kunne forholde sig meget diffus til. Så starten er jo bare det ligesom et stort mindmap. Altså man får alle mulige tanker nedfældet i en stor brainstorm. Det foregår på whiteboards, og det foregår på almindelige store A4-ark og små noter her og post-it og sådan noget. Og så prøver jeg hele tiden at samle dem og finde ud af at kategorisere dem lidt og sige, okay, det hører sig til under det her, og det kunne være oplagt her. Processen er jo hele tiden foranderlig. Altså starter jeg ud med at tænke, det skal være sådan, og der. Så finder man ud af, at det kan ikke lade sig gøre, eller vi har fået den her mulighed, og så bliver man nødt til at ændre nogle ting. Så det er jo hele tiden sådan noget med at flytte rundt på rækkefølgen. Og i takt med, at jeg har lavet mange events efterhånden, så har jeg også lært, at det er rigtig dumt fra starten af at fastlægge sig, altså at sige, det er kun sådan her, vi arbejder. Det er tværtimod rigtig godt at være i meget løse rammer og sige, det kan nogenlunde være det her, vi kan nogenlunde lave et tema, men det kan også være noget andet. Så indtil sidst lukker jeg faktisk ikke ting af. Jeg lader faktisk ting være meget åbne og forholder mig meget til, at det er meget godt med det impulsive. Især fordi, at hvis du arbejder meget hårdt fokuseret på noget, så mister du alt det der, alle muligheder, der er ved siden af dig. Og det kan faktisk være, at der ligger noget lige for fødderne for dig, som bare er det mest åbenlyse.